Hvad så sammen i dag skal jeg lave en unboxing. Og lad os bare komme i gang. Det jeg skal unboxe i dag, det er fra Adidas. Og det er en sko. Og ja, den har kostet 650 kroner. Ja, den er i UK størrelse 40. Størrelsen det er 40/3. Så er der et eller andet med, at det er sådan noget, den er super komfortabel, så det er sådan super cloud. Men skoen jeg skal unboxe hedder Adidas Falcon Elite 5 Core Black, er den i farve. Så lad os bare en gang. Jeg har lige fået sådan en her stadion. Det er fordi jeg bestilte over Sverige, fordi de havde den ikke andre steder. Sådan i min størrelse. Første i tingene. Og ja, den har været sådan en stadion på sådan ved den, men der står adresse og sådan noget, så det. Sådan her ser det ud. Kan eventuelt også lige google den, hvis det er. Ej, rip. Blev det over. Sådan der. Rip. Så vil jeg prøve at tage den på. Fuck, de er svære at få hovedet med. Sådan der. Og snørene, de er utrolig lange på den her, men de er faktisk temmelig sindssygt. Sådan der. Så fik jeg dem på her. Tryk bare. Det er fedt venstre. Jeg elsker alt den her sko. Den er fandme fed. Men det var egentlig sådan rigtig bare det. Så tak fordi I gad så med. Jeg er helt vedst. De her sko, de er super komfortable på. Jeg har lige haft dem på. Og de er ekstremt gode at gå. De føles som at gå en sky. Altså det er fuldstændig lettere at gå i de. Ja, unboxing her, det er ikke første gang jeg udlåner det. Jeg har haft dem brugt dem. Jeg har haft dem 2 uger snart, tror jeg. Men jeg vil bare lige unboxe skoen her. Det var sige, den har jeg ikke brugt, men igen, jeg bruger den ikke uden dør endnu. Det er derfor den ikke er sådan beskidt nu. Så, men den er super komfortabel. Hvis jeg skal give stjerner 1 ud af 5 i at gå i den, så vil jeg sige 4,5. Den er rigtig god at gå i, men den mangler lige den lille touch. Udseendsmæssigt helt klart en 5'er. Den er så fed, synes jeg. Det er gode detaljer hernede i, og stoffet bare fedt. Og så skifter det sådan over i noget andet stof her, så går det tilbage til lidt old. Og så kommer der det her bedre, som combiner med det sorte her. Og så står der også Super Cloud. Så går det her fra det hvide rundt der under. Altså, det er en virkelig fed sko. Jeg elsker den.
Og den kostede kun 650 kroner i Sverige. Den var på, eller det ved jeg ikke, stadig er på tilbud. Men der kunne jeg købe den, hvis den var i min størrelse. Så. Men nu var den ikke. Og normalt står den her til 800, tror jeg det var, eller sådan noget. Så jeg sparede lige 150 kroner. 1000 kroner faktisk den stod til, hvis jeg skulle helt ærlig. Så det var egentlig bare unboxing af den her sko. Så ja. Hej. Husk at like, subscribe, og hvis jeg den her får 10 likes, nej 5 likes, 5 eller 10 likes, så laver jeg endnu en unboxing af det næste, jeg køber. Så ja, hej.